Så Andreasen, en 3-2-sejr over Vendsyssel her i Silkeborg. Hvordan så du kampen? Jamen, en lidt hektisk kamp. De er fysisk stærke, og ja, vi prøver at spille. Og vinder heldigvis 3-2. Det er det vigtigste. Og vi skaber rigtig, rigtig mange chancer. Det offensive spil, var det noget af det bedste indtil videre her i foråret? Ja, altså... Det er mange af de store chancer for, det er omstillinger, hvor vi fanger dem og spiller flot igennem. Vi laver 3 mål, men vi skulle nok have lavet 6 måske. Og du kommer også selv på måltavlen, rigtig flot mål til 2 mål. Prøv at tage os igennem det mål. Jamen, igen, vi spiller hurtigt fremad, og så får Thorsen den ude på siden, og jeg kommer lidt fra bagrum, og så ligger han på tværs, og så ligger jeg den ind. Så ja, rigtig, rigtig dejligt. Og ja, hvordan har det været at spille her i Silkeborg? Du siger fans, lige nu det går helt amok. Hvordan har det egentlig været? Har det været hjemmebane til dig, men det var i Silkeborg? Jamen, det er mega fedt. Fansene, de er altid mega gode, og vi nyder det hver gang. Og det der, det er bare fucking fedt. Du må hellere skynde dig at gå over med til. Tak for det, Ton.